Der var engang en lille dreng ved navn Martha. Martha var en sød lille dreng. Som tiden ændrede sig, blev Martha større og større. Martha begyndte at få nye venner i skolen. Han afsluttede folkeskole med et flot 12-tal i projektopgaver sammen med sin bedste ven, King Nino. Martha og Nino begyndte at træne sammen og begyndte også på samme gymnasium, STLX-mat Fyslinje. Damn, he ugly as shit. Hvor han er stor. Og Marco han kan køre. Shit, oh my god, how this possible?